Til at forstå lysets brydning skal vi kende til, at lyset kan beskrives som bølger. Vi har tidligere lært, at lysets hastighed er ca. 3 gange 10 i 8. meter per sekund, og at lysets hastighed kan skrives som bølgelængden gange frekvensen, eller at bølgelængden er lysets hastighed divideret med frekvensen. Lysets hastighed har vi hidtil behandlet som en konstant. Lysets hastighed er imidlertid forskellig, alt efter om den bevæger sig igennem vand, glas, luft eller i vakuum. Normalt definerer vi lysets hastighed som lysets hastighed i vakuum, og det er den værdi, vi har her. Vi skal også lige, for at forstå bølgeudbredelsen, kigge på Huygens princip. Huygens princip går ud på, at enhver bølgeudbredelse kan beskrives som ringformede bølger, der udsendes fra et punkt. Lad os nu sige, at jeg kigger på en bølgefront, for eksempel fra en laser. Jamen, så har jeg nogle bølgefronter her, og bølgefronterne, dem repræsenterer jeg ved de her lodrette linjer. Hvis man skal gå fra en bølgefront til den næste, kan man så finde den ved simpelthen at tage en hel masse punkter og så tegne en cirkelformet bølge. Og når man har tegnet tilstrækkeligt mange, ja, så vil der fremkomme en ny bølgefront. Vi vil i det kommende alene tegne stregerne, som repræsenterer bølgefronterne. Lad os lige kigge på situationen, hvor vi sender en laserstråle fra luften og ned i noget vand. Laserstrålen kommer herned, vi ser bølgefronterne, og vi har en eller anden given bølgelængde. Når nu laserstrålen går ned i vandet, ja, så vil hastigheden være anderledes. Lyset bevæger sig langsommere i vand. Det ankommer med samme frekvens til vandoverfladen, så frekvensen er det samme over og under vandet, men i og med det bevæger sig langsommere, så kan det ikke nå at bevæge sig lige så langt, og derfor vil vi se, at bølgelængden bliver kortere. Så jeg kalder det lambda 1 over i luften og lambda 2 nede i vandet. Her der har jeg sendt det vinkelret ned i lysets vinkelret ned i vandet. Nu vil jeg prøve at sende det skråt ned mod vandoverfladen. Det har jeg prøvet at illustrere her. Her kommer så mine bølgefronter ned, og når de rammer vandoverfladen, ja, så kan vi beskrive det igen, som vi udsender vores cirkelformede bølger igen fra hver punkt, og der vil så danne sig nogle nye bølgefronter. Men vi kan se her, at bølgefronten vil rykke sig, den vil fortsætte i en anden vinkel, fordi bølgerne nu har en anden bølgelængde. Vi har således her, på det stykke her, imellem her, der er en bølgelængde, og vi har her, er der en bølgelængde. Vi kan lige prøve at se på en lille animation, og vi kan se her, der kommer bølgefronterne ned mod vandoverfladen, og vi kan så se, at de drejer, fordi bølgelængden bliver kortere i vandet, så der dannes en ny retning, hvor der er, hvor vi får bølgefronterne i. Hvis vi lige går tilbage og kigger på tegningen, jeg har her, så skal vi lige bemærke, at vi har noget, vi kalder for en indfaldsvinkel. Vinklen i forhold til en linje vinkelret på planen her, det kalder vi for indfaldsvinklen. Og en vinkel, nu har jeg lavet en linje her igen, vinkelret på planet mellem luft og vand. Og den her vinkel kalder jeg så for min brydningsvinkel. Jeg prøver lige at forstørre det her stykke op, så vi kan kigge lidt nærmere på det. Den trekant har jeg forstørret op her. Vi ser her en retvinklet trekant. Det her det er bølgefronten. Jeg har så min nye bølgefront her. Vi ser, her er der en lambda. Og tilsvarende har vi her nede under vandet en lambda, som er noget kortere. Jeg har de her to retvinklede trekanter, og vi kan se, at for begge de her trekanter er hypotenusen den samme. Nu vil jeg definere brydningsindekset. Brydningsindekset defineres som sinus til indfaldsvinklen divideret med sinus til brydningsvinklen. Hvordan kan vi så skrive den op? Jamen altså sinus til indfaldsvinklen. Indfaldsvinklen, den må jeg jo også finde her. Så det må være den hinsides katete divideret med hypotenusen. Og det må jo så være lambda divideret med
hypotenusen. Så i stedet for sinus til i, skriver jeg lige hernede lambda 1 divideret med hypotenusen. Tilsvarende for den trekant, jeg har hernede, her er der så lambda 1, det er min hinsides katete, når jeg har brydningsvinklen her, det er også den samme vinkel, som jeg finder her, divideret med min hypotenuse. Så jeg dividerer med lambda 2, divideret med hypotenusen. Så jeg kan altså også skrive brydningsindekset som lambda 1, divideret med lambda 2, altså bølgelængden i det første medie, divideret med bølgelængden i det andet medie. Når vi snakker om brydningsindeks, så snakker vi normalt, eller ofte, om det absolute brydningsindeks. Og når man snakker om det absolute brydningsindeks, så mener man brydningsindekset, når man kommer fra vakuum og ned i et eller andet medie. Hvis man snakker om det relative brydningsindeks, så snakker man om, at man kommer fra et medie til et andet medie. Lad os lige gå videre. Nu har vi så fundet ud af, at vi kunne skrive brydningsindekset som sinus til indfaldsvinkel divideret med sinus til brydningsvinkel, og det er det samme som at skrive lambda i det første medie divideret med lambda i det andet medie. Men lad os lige huske formlen herover, hvor vi har, at bølgelængden er lig med lysets hastighed divideret med frekvensen. Det betyder så, at vi kan skrive det her om til lysets hastighed i det første medie, divideret med frekvensen, divideret med lysets hastighed i det andet medie, divideret med frekvensen. Men vi husker herfra, at frekvensen, den er den samme, de samme i begge medier. Så det betyder, at vi kan forkorte frekvensen ud, og vi kan så skrive, at brydningsindekset må så også være lysets hastighed i det første medie, divideret med lysets hastighed i det andet medie. Og når det er det absolute brydningsindeks, vi snakker om, jamen så er det lysets hastighed i vakuum, divideret med lysets hastighed i det medie, vi taler om.